Hej alle sammen. I dag så skal vi ned og gå ned til en legeplads, der ligger cirka lige herhenne. Jeg er sammen med Patrick. Ja, hvad så, bro? Ja, så vi skal derned cirka, så skal vi dreje. Ja. Så ja, og lidt optager på en af mine videokameraer, som er godt. Ja. Men som er gammelt. Ja. Meget gammelt. Men Ja. ja, det er hvad det er. Nå. Ja, jeg tænker bare, at vi går en tur ned til legepladsen. Der er noget creative derovre. Yeah. De har lavet en flagstang til juletræ. Yeah. Eller der er allerede en flagstang. Der er allerede en flagstang, tror jeg, men og så er det bare sæt lys op. Men stadig sygt nok. De er meget kreative. Jeg ved bare mærkeligt. Yeah. Nå, der er sådan en lille sø, som ikke findes mere. Den er bare forsvundet. Yeah. Og der er nogen der disco-lys derhenne. Ja. Eller Det er noget. ikke et regnbuelys, altså. Det var ikke Det tæller vi ikke om nu. Ja, så det... Ja, det har næsten nogle mærkelige blå ting, der står. Ja, jeg kan lige prøve at vise det. Ja. Det er lige sådan lige der. Derovre. Ja, lad os bare gå derhen. Og ja, vi holder lige en live-tale her mandag den 9. december. Nå ja, og det er snart jul, så skriv i kommentarfeltet, hvis nu I ønsker jer noget til jul. Ja, Det kunne være meget fedt. i hvert fald jeres største ønske. I behøver ikke at skrive hele jeres ønskeliste. Nej, I behøver Som- sikkert bare skrive Hvis et I har enkelt ønske. 100 ønsker. Så ja. Ja. Så er det jo bare det, men altså, bare ønske de ting, I ønsker mest. Ja, og der er en fugl. What do you have? Nå, anyways. Lige Der har vi legepladsen. i dag. Og det her nok måske vores mest random video Yeah. på kanalen. Prøv lige at se, hvad klokken er. Klokken er cirka 4. Så Ja. det er derfor, det er så mørkt. Og de fleste, de tænker, hvordan er det så mørkt så tidligt på dagen? Yeah. Og det er fordi, det snart er jul. Det er... Like, man tænker bare, det er ordentligt underligt, og det bliver mega tidligt mørkt og sådan noget. Ja, men det er... Det er jo lille. Ja. Det er sådan sommertid og vintertid fungerer. Nå. Men ja, så er vi her. Ja, nu er vi her. Ja. Ja. Så skal vi bare lige sidde og chille lidt. Hvad ligger jeg hen på det? Ja. Den var her også sådan et hus, ikke også? Ja. Og den her gynge, det var sådan den mest skøde gynge. Ja, den knirker ordentligt meget. Vel, jeg kan lige prøve at komme lidt op, så min telefon ikke falder ud af lommen. Like, bro, den er ordentligt skød, bro. Vel, jeg skal lige have min telefon, så den ikke vælter ud af min lomme. Wait, what? Nå, Ja. Nå, okay, let's go. Vel, man kan allerede høre den lidt knirke. Ja. Prøv at se helt meget. Altså, jeg vil sige, himmel, ikke? Det ligner godt, der kunne slå lyn ned i os lige nu, bro. Ja. Like, Hvis det begynder at tordne i hvert fald. yeah. That's kind of creepy, I guess. Yeah. Nå, lad os gå. Lidt tilbage igen. Yeah. Nej, vældig dejligt. Vi skal gå igennem det der, bro. Ja, vi skal gå igennem tunnelen. Tunnelen af hemmeligheder. Vel, jeg tror, jeg kommer. Jeg skal bare lige hen på den anden side. Bro, vi er bare to, der er 12 år gamle. Og vi laver bare alt muligt, som sådan 10-årige eller 3-årige vil gøre. Så er det bare kommet ind i røret på det. Det sagde hun også i går. Jeg har set. Eller det sagde han også i går. Yeah. Jeg kom igennem. Jeg kommer. Jeg kravlede over den. Nå. Jeg kommer. Fra Danmark. Alec, dør du? Dør du? Ja. Du nåede det. Du er sikkert Skib i det. inden skibidi monsteret åd dig. Ja. Det var så sikkert, man. Nå, kom der også smidt tilbage. Det var en lidt kort video, men altså...
Ja. It is what it is. Ja. Men ja. Jeg tænker, vi går lidt tilbage nu. Ja, kom. Ah. Altså, der er ikke til at ske så meget i den her video. Oh shit. Der er en skraldespand. Og der er hus. Og der er galelys. Sorry, YouTube. Sorry, YouTube. Please ikke ban os. Det kunne være ret nederen. Det har nok sådan vores 14. 15. video på kanalen. Ja. Så vi gider ikke at blive bandet. Og det er skibbity sigma det her. Og det er så skibbity gay. Ja. Nå, men ja, så har vi lige været ude og undersøge lidt, som I nok kan se. Ja, vi går lige turen tilbage, og så tænker jeg, at det er det. Det er bare en lille kort video, fordi at jeg skal holde kanalen i gang. For ellers så dør den her kanal hurtigt. Vi håber, at jer, der har subscribet, like den her video. Eller I må også lade være med at subscribe, men altså, det ville være bedst for os, hvis I subscriber. Og prøv at vise den her video til en af jeres venner, hvis I så med. Det kunne være meget nice. Og vores 5. subscriber får altså lov til at vælge den næste video, vi skal lave. Eller. Yeah. I don't know. Det kan være alt. Yeah. Og så skal I bare huske at skrive i kommentarfeltet. Ja. Så ja, jeg tænker snart, vi er tilbage. Ja. Nå, men succesfuldt. Nå. Vi døde i hvert fald ikke. Eller blev spist. Nå, men jeg slutter den om nogle sekunder. Fordi jeg må ikke vide, hvor jeg bor. Mig og Patrick. Han bor hos hans mor. Hvor derfor? Mig og Patrick, vi er faktisk næsten naboer. Ja. Men men det var 6 år. Syge blå bil. Nå. Vroom. Nej, bro, jeg så den der i går. Den der Kia i går, ikke? Sådan en til bare i sort, ikke? Ja. Yeah. Bro, min far troede lidt til, at det var Batmobilen. Ja. Nå. Ja. Jeg tænker, vi slutter den lige om lidt. Så det er da meget fedt. Eller det er fint nok, men altså. Ja, vi ses igen næste gang. Husk at lægge like. Husk at like og subscribe. Hvis I elsker random videoer. Ja. Nå, anyway. Vi ses i næste video. Ses.